for det ved jeg ikke, om jeg nåede at få det der, men det regnede lige, mens det bare skinner. Det gør det stadigvæk, kan jeg se. Fuck, det er mærkeligt vejr. Nå, vi skal cykle ned, og så skal vi med bussen. I dag det bliver lidt sjovt. Vi skal til København nemlig. Og normalt så plejer jeg at tage DSB. Men nu har jeg prøvet noget andet i dag. Wow. Jeg har købt en billet med sådan en rød billet. Jeg har wildcard normalt til DSB, så det giver faktisk kun mening at gøre det på sådan en dag som i fredag her. Fredag og søndag mener jeg, at det er det dyre dag ved DSB. Så det er disse dage, det faktisk giver mening, når jeg har wildcard. Altså sådan rent prismæssigt. Så ja, jeg vil bare egentlig gerne prøve det, og så skal jeg til København sammen med Buer. Så han har sgu lige købt en billet, så vi kører sammen. Så lige nu, det her det bliver en anmeldelse af rød billet. Ja. Lige nu der er jeg på vej ned, der hvor man skal samles op på en eller anden måde. Jeg er rimelig træt, fordi jeg har ikke fået så meget søvn i nat. Jeg tror jeg faldt i søvn klokken 5. 4:30. Og det gjorde jeg også i går, men jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved sgu ikke, jeg sover ikke så godt om natten mere. Men jeg har i hvert fald ikke lige gjort de to par dage her. Men ja. Nå, fuck det. Nu skal vi prøve ud og køre med rød billet. Og se, om vi kommer levende frem, eller om vi kører galt, fordi chaufføren er stiv, eller spiller spil på mobilen. Det bliver spændende. Lad os komme ned og med. Jeg har selvfølgelig ikke regnet med, at det kunne måske op af det, fordi det også er, hvad hedder det, dyredag i gåsøjne hos dem om fredagen. Det har jeg selvfølgelig ikke regnet ud. Jeg er ikke ved at kigge, hvad en billet koster en hverdag. Men alligevel, det er halvdelen af prisen. Så skal vi bare se, om vi kommer og lever det frem. Jeg har ikke holdning til det lige nu. Jeg forventer ikke noget. Jeg forventer faktisk intet af dem, fordi deres konkurrent, DSB, de serverer intet. Altså, så de serverer måske kun det fulde vogne, hvor man ikke kan sidde nede. Jeg regner med, at jeg har en siddeplads her. Så hvis de bare kan leve op til det, så, eller hvis de bare kan servere det, så er jeg allerede fint tilfreds. Ja. Men vi er her nu, der er 10 minutter til, at vi skal stå på. Der ligger en McDonald's lige her. Lad os finde ud af, hvor fanden de holder ind henne. Så kan jeg lige holde cyklen her. Så tror jeg faktisk, det er lige herop, hvor de her mennesker står, at den holder ind. I der. Lad os gå derhen. Hvad kan cyklen holde? Ja. Fuck helvede, jeg er for træt, mand. Hold kæft, den lynalderen, mand. Der er fyren jo. Ej, vi kunne da fucking regne igen. Så er vi kommet til København. Vi har småtravlt. Og nu ind til det møde, det første møde, vi skal til. For helvede, det var det. Vi må lidt røven. Så er det lange ben foran. Skal du hurtigt ud? Nej, fordi den skal sidde i. Det virker ikke det, der jeg har. Du kan så ikke lide mobile-pæve. Det er fint nok, den ikke gider virke nu, når vi er travlt. Fire minutter før vi skulle være her, mand. Det er lidt déjà vu det her, vi venter på Mads igen. Nu må vi sætte os og vente.
Vi hopper lige ind til mødet, og så ses vi om lidt igen. Sådan, jeg slukker. Okay. Jeg savner, at der lugter meget opkast her. Jeg skal godt nok piske i, eller? Ja, helt vildt. Man får pisse i, så skal vi ikke? Ja, det er fucking dumt. Skal vi gå tilbage? Ja, skal vi ikke det? Så er vi til møde. Og så skal vi til... Skal vi skulle sætte møde mere? Jo. Lad os komme det. Men først så skal vi lige pisse. Så har vi været til møde. Nu skal vi ind og have en fadøl. Nu går du på i 7-Eleven og køber en bajer. Ja, så går vi i 7-Eleven. Vi går i 7-Eleven og køber bajer. Det er simpelthen ikke muligt at drikke til stive i København. For helvede, mand. Vi var lige inde og bestille en røgbillet hjem igen, så vi ikke skulle betale alt for meget. Nu tager vi bussen hjem igen, så skal jeg nok lige komme med en anmeldelse, efter vi er kommet hjem. Se den der duft. Så er vi sgu i Odense igen, mand. Må jeg se, om jeg kan komme ud? Nej. Ja, så har vi været i København. Vi lige kom hjem, var lige på Mac'en. Fik alt for meget mad. Jeg bare mærker, at jeg skal hjem og ligge nu. Jeg ligger heldigvis ikke så fucking langt væk her fra hjem til min mor. Men ja, rødbillet. Ud af, hvad siger vi, 10 til, eller 10, det ved jeg ikke. Fra 0 til 10, så giver jeg, okay, først DSB fra 0 til 10. DSB giver jeg 3 stjerner. Rødbillet giver jeg 6. Fordi at de kommer til tiden, eller de kom på sekundet, og de kører der sådan forholdsvis lige efter, så hurtigt de kunne. Så ja, jeg synes i hvert fald, det er bedre. Man kan bestille sådan vand og alt muligt inden. Så ja, jeg vil i hvert fald støtte op om det, fordi det kan det mindste smadre sådan lidt monopol på at køre fucking... Ja, måske lige... Ja, fuck, jeg er færdig, mand. Ja, det er i hvert fald top op. Det kunne jeg godt finde på at tage igen en dag. Så ja. Nu vil jeg komme hjem til min mor. Jeg tror ikke rigtigt, der er mere at snakke om. Oh, fuck. Er den jeg fucking forpustet. Vi ses i morgen. Hvor jeg skal hente Freja i morgen tidlig, så jeg skal op og hjem og putte sove nu. Så ja, vi ses. Hej hej.